Hej, hvad hedder du, og hvor gammel er du, og hvor bor du? Jeg hedder Adrian, og jeg er 10 år gammel og bor på Liflandsgade, sådan en gade tæt på Sundholmsvej. Okay. Hvor går du i skole? Hvad for en klasse går du i? Jeg går på Islands Brygge skole og går i 3. klasse. Hvilken slags film eller serie kan du bedst lide? Jeg ser ikke tv, sådan set, så... Ja. Nå, okay. Hvilken slags musik kan du godt kan bedst lide? Ja, mest. Altså pop. Pop, okay. Hvem er du fan af? GXP Gaming. Kan du fortælle lidt mere om dig selv, dine venner og søskende familie? Ja. Der er ikke så meget at fortælle. Det er meget, meget, de er meget, meget kedelige. Okay. Jeg får nogle andre spørgsmål. Hvad vil du gerne blive bedre til? Til at lave matematik. Okay. Så. Har du et job? Nej. Hvad er din yndlingslyd? Bum. Okay, mange tak. Ja. Hej hej.